Vi skal interviewe folk. Må vi spørge om noget? Hvad ved du om velfærdsstaten? Velfærdsstaten, er det ikke sådan noget, hvor man... Er det ikke sådan noget med, at ligesom sådan en køer går ud på en mark og græsser? Er det ikke på samme måde, sådan at man ligesom får lov til at spise det der græs selv? Altså, jeg har engang hørt noget om sådan en gammel ordsprog med, at køer, der går og græsser, de har det godt. Og det ved jeg. Det kan jeg se, at køer og græsser, de har det rigtig, rigtig godt. I Danmark har vi en velfærdsstat. Det betyder, at vi alle sammen er lige. Vi får alle sammen lige udbytte. Men ingen overhovedet kan blive virkelig rige. Det kan de i Amerika. Velfærdsstaten, det ved jeg ikke noget om. Velfærdsstaten? Jeg hader det virkelig. Altså, jeg kan huske, for jeg ved ikke, hvor lang tid, jeg ved det ikke. Æg, ikke? De plejede at koste 6 kroner, ikke? Nu er de oppe på 18, eller sådan noget. Jeg ved ikke, jeg hader det. Velfærdsstaten, det er noget lort. Fordel ved velfærdsstaten, det kunne være, at der er fællesskaber, og der er meget solidaritet, og sundhedsvæsenet, og offentlig transport, og uddannelsessystemer. Det er nemt at få en uddannelse. Der er mulighed for at være doven. Ulemper ved det danske velfærdssystem, det kan fx være, at staten er for stor, at der er for lidt mulighed for konkurrence på arbejdsmarkedet, eller at der er for lidt mulighed for at udfolde sig som et unikum. Hvad synes du så er fordel og ulemper ved velfærdsstaten? Nej, okay. Ingen kommentar. Det er også okay. Så må du have en god dag. Hej, Grete Sørensen. Kom og sæt dig ned. Hvad er der så galt med dig? Jamen, nu er det simpelthen 3. gang på 2 måneder, jeg har halsbetændelse. Og jeg er ved at være rigtig godt træt af det. Lad os kigge på det, Åbn munden her så. Det er en helt normal halsbetændelse. Det kan simpelthen bare ikke passe. Jeg har læst den på nettet, og jeg bliver nødt til at fjerne mine mandler, når jeg får det så tit. Så det vil jeg gerne have gjort. Dine mandler, nu skal du høre, det er jo bare en halsbetændelse. Så bare gå hjem og hvile og ikke sige noget på dag. Ej, det er simpelthen for dårligt altså.